Goddag, mit navn er Morten Buch. Jeg er CEO hos GRZ Danmark, og velkommen til GRZ's webinar omkring samhandel med dagligvarehandlen. Jeg vil være din vært den næste times tid, hvor vi vil gennemgå nogle af de standarder, som ligger til grund for samhandlen mellem GRZ, eller jer som leverandør, og GRZ og dagligvarehandlen. Hvorfor har vi inviteret til det her webinar? Jamen det har vi sådan set, fordi at vi har nogle services, som vi har udviklet med industrien, for industrien, som sikrer, at du som leverandør til blandt andet dagligvarehandlen kan få lov til at levere på en sikker og effektiv og smidig måde, som gavner samarbejdet, som gavner tilliden til dig og dine samarbejdspartnere. Vi er overvældet over, hvor stor interesse der har været for det her webinar. Vi er langt over 400, der er tilmeldt, og det er vi rigtig begejstrede for. Så vi måske synes, at vi er et verdensfirma, så kan vi godt blive overvældet over, at der er så mange, som nogle gange ønsker at deltage i det her. Vi kan se, at der både er medlemmer, og vi kan se, at der er potentielle medlemmer, der deltager. Og vi er rigtig begejstrede for de potentielle medlemmer, fordi at det er mulighed for os for at udvide det fællesskab, som GRZ jo rent faktisk også er. Den næste time, der kommer vi til at køre igennem nogle af de services, som vi tilbyder, som sikrer dig som leverandør, som producent, at komme tættere på dine samarbejdspartnere, som jo er dagligvarehandlen i det her setup. Jeg forventer ikke, at I kan de her services, men vi vil begynde at arbejde ind i dem efterhånden, som vi kommer igennem webinaret. Hvem er det så, der kommer til at deltage i det her webinar? Jamen, vi har selvfølgelig mig, som er verden, og så har vi også nogle gæster. Vi har Rema 1000, hvor er Charlotte vil fortælle lidt omkring Pallelabels, og måske lidt omkring deres nye lager over i Horsens. Så har vi Ulla Munk fra Spangsberg, som vil fortælle om deres arbejde med EDI, både som en mindre virksomhed og til den store virksomhed, som det er i dag. Så vil vi også have en gæst her i studiet. Vi vil have Sascha Ørbækker fra Grød, som vil fortælle omkring, hvordan det er at arbejde med stamdata, produktdata og datakvalitet gennem GRZ, og hvordan det kan være en fordel i forhold til deres samarbejdsaftaler med deres kunder. Og så vil vi runde af med Rikke Markussen fra Arla, som vil fortælle lidt omkring billeder og digitale billeder, som vi jo også leverer. Jeg vil lige starte med at fortælle omkring, hvad det er, GRZ er. Der er givetvis nogle af jer, der allerede har stiftet bekendtskab med os, men der er også nogen, der ikke har kendskab til os. Derfor er det vigtigt for os at understrege, at vi er en neutral organisation, vi har NGO-status, vi er en medlemsorganisation, og vi er not for profit. Vi er allerbedst kendt for stregkoden. Det kan vi ikke rigtig løbe fra. Det er den stregkode, som vi alle sammen kender fra supermarkedet af, hvor når vi skal op og betale for varerne, eller hvis vi selv scanner varerne med på telefonen. Men det er faktisk også de stregkoder, der er på de kasser, vi modtager derhjemme, når vi bestiller online. Der er vi forholdsvis udbredt. Men vi leverer også nogle andre ting. Vi står også for sporbarhed, vi står også for forbrugertillid, vi står også for patientsikkerhed, og vi begynder også at arbejde med den grønne omstilling og hvordan vi kan understøtte det. Det kommer jeg lidt tilbage til senere. Vi er, selvom man nok ikke kan se det på os, så er vi 50 år gamle. Hvis vi så tyggegummipakken før, så var det den første produkt, hvor vores stregkoder er på. Og det er altså 50 år siden, at vi blev etableret. I dag der er vi forholdsvis mange. Vi er i 116 lande. Vi er over 2 millioner medlemmer globalt set. Og nyeste tal viser, at vi bliver scannet i ungefær omkring 10 milliarder gange om dagen. Det er vi ret stolte af. I Danmark er vi selvfølgelig lidt mindre. Der har vi små 12.500-13.000 medlemmer, og 10% af dem bruger også vores datakvalitetsservice. Tilbage til, hvad det her webinar det handler om. Jamen, vi er sådan set udviklet af industrien for industrien, som jeg har sagt tidligere, og vi er et fællesskab. Vores kernekompetence er at samle aktørerne, finde ud af, hvordan det er, at vi kan knuse et problem, og enten etablere en standard eller en service omkring det. Så det vi gør, det er at udvikle standarder, services, som gavner de forskellige aktører i værdikæden. Nogle af de emner, som nogle af de standarder og nogle af de services, kommer vi til at køre igennem i dag, hvor vi også har nogle af vores medlemmer, der ligesom fortæller omkring deres historie med det. Det vil sige, vi kalder det også basis på plads.
Vi skaber sådan set et fundament, sådan så lige meget om du er lille, mellemstor eller stor, så kan du sådan set sikre, at din samhandel med dagligvarehandlen er bedre etableret. Nogle af de største virksomheder inden for dagligvarehandlen er allerede medlem og er ivrige brugere af vores standarder og vores services. Nogle af dem her kan man sige, der er nok været nogle af jeres virksomheder, der kigger lidt på og tænker, det kunne vi godt tænke os at komme i gang med at levere. Og det er lige præcis jer, vi godt kunne tænke os at target og sige, her giver vi jer nogle platforme, når I er medlem, som kan gøre, at I kan sikre, at I har en god ro i maven, når I starter op på den her samhandel. Det kan også godt være, at det er nogle services, som jeg præsenterer i dag, som I måske ikke kender, men I bruger måske nogle af de andre. Så kunne det måske være værd, at vi får en snak om det efterfølgende. I dag kommer vi til at gennemgå 4 elementer, 4,5 måske. Vi kommer til at gennemgå pallelabels. Vi kommer til at gennemgå EDI, altså digital order, fakturer og følgesedler. Vi kommer til at gennemgå produktdata og datakvalitet. Og vi kommer til at kigge på billeder, både de analoge billeder og de digitale billeder, som vi for nye lige har smidt på. Og også miljøbilleder faktisk. Og nu vil jeg så sådan set starte med den første service, som er vores pallelabel service. Faktisk er det Trade Barcode, som jo indeholder mere end blot at kunne lave en pallelabel. Den er også en stregkodegenerator. Men jeg vil lige slå ned i den her del af det, som er pallelabel. Og den er faktisk en service, der ligger frit tilgængelig på vores hjemmeside. Så man går ind på vores hjemmeside, gs1.dk, så kan du gå ind under services, og så kan du finde den her GS1 Trade Barcode. Derinde, der får du de værktøjer, du skal bruge til at generere en pallelabel. Bare lige for at se på, hvad så vi snakker om, så er det de her 2 fætre, der sidder på en palle. De er vigtige. Og hvorfor er det så, de er så vigtige? For nylig var vi på en af vores mange ture ude hos medlemmer og besøgte Coop ude i Albertslund og deres varemodtagelse. Og vi får en rigtig fin snak om, hvordan at tingene hænger sammen i forhold til pallelabels, og hvordan vi kan hjælpe dem med at kontakte nogle af vores medlemmer for at sikre, at de her ting er på plads. I snakken her, der kommer vi også ind på nogle tal, som jo egentlig er ret vilde. Hvis du har en palle, som har en korrekt pallelabel på, eller bare det, den har en pallelabel på, og den er korrekt, gør, at du kan som næste led, efter den er blevet sat af, kan scanne den inden for 1 til 2 sekunder, og så kan du faktisk komme videre i forløbet. Hvis den ikke har det her på, jamen så kan det tage op til 4-5 minutter, fordi man skal tilbage og spore ordren, finde ud af at printe det ud, man skal være sikker på, at der er det rigtige information, og så kan man sætte på, og så kan man så tilkalde en truck, og så kan man så komme videre med det. Det er en forholdsvis stor opgave, og hvad vi kunne se, var det faktisk også en 6-7 lastbiler i løbet af en uge, som altså truckloads, der rent faktisk bliver udsat for det her, og det er, hvad skal man sige, en sten i skoen for effektivisering, og det kan afstedkomme, at der måske bliver en anelse glidning i samarbejdet, fordi man synes, det er lidt irriterende at skulle modtage de her paller, og jeg ved, at hensigten ikke er sådan for leverandøren. Lige for at ridse op, hvad er det, der sker, når man ikke har de her pallelabels på plads? Jamen, det gør simpelthen, at det er tungt og det er tidskrævende at modtage en palle eller en leverance, når den kommer, fordi at der mangler det her. Man stopper sådan set et flow. Der er også noget information, som er vigtigt for det videre forløb. Der er også noget med produktionsstatus. Hvorfor er det vigtigt? Batchnummer. Hvorfor er det vigtigt? Jamen, det er fordi, at hvis der nogle gange kommer nogle tilbagekald, og det gør der jo, så er det vigtigt, at man kan spore det igennem hele forløbet. Og det vil sige, at der skal man ud på plukpladsen og se, okay, det er dem, der står her, og de har den her dato. Og det er jo allerede en del af pallelabelen, så på den måde, der vil det være klart nemmere, hvis det allerede bare kunne scannes og køres videre på den måde. Og så ja, det var det med tillid med, det er jo lidt bøvlet faktisk for dem, der skal modtage din vare, hvis det ikke er på, og hvis det ikke fungerer. Og det skaber sgu lidt dårlig tillid. Der er nogle helt oplagte issues, som man lige tager med her. Det er nu sørg nu for, som I så på den oprindelige slide, der var en palle label på hver sin side, og det er næsten sikker på, at Charlotte også kommer lidt ind på. Så lad være med at sætte dem rundt om, for at se, om den kunne dække 2 sider. Det kan den ikke, det må den ikke jævnføre standarden. Og så er de her, hvad skal man sige, de basisinformationer, som der forventes, der skal være på. Der bliver du allerede nu guidet igennem, når du bruger Trade Barcode-værktøjer. Der er nogle informationer, du skal have styr på, og dem taster du ind, og så kan du faktisk komme videre og printe. Nå,
Nok for mig lige pt. Nu kommer vi ind til her, hvor at jeg har en glæde at kunne præsentere Rema 1000, som jo er en ret stor virksomhed, som vi har som medlem, og som for nylig har sat ekstra skub på samarbejdet, netop fordi, at de har bygget et nyt lager, som de tager i brug, hvor der er meget automatisering. Der er jeg så heldig, så jeg rent faktisk har fået Charlotte fra Rema 1000 til at sætte nogle ord på det, og de næste par minutter, der vil jeg faktisk overlade skærmen og lyden til Charlotte. Værsgo. Jamen, tusind tak, Morten. Jamen, og som Morten siger, så har vi jo et helt spritnyt automatisk højlager her i Horsens. Det er vi gået i gang med at drifte på for 11 dage siden. Så det er en helt ny verden for os. Grunden til, at vi har brugt så forholdsvis mange penge på et nyt lager, det er jo, fordi vi gerne vil sikre endnu mere effektivitet og smidighed ind i vores hverdag. Og det skulle meget gerne hjælpe vores butikker, fordi logistikken bliver billigere, og vi derved kan skabe noget konkurrencekraft til dem. Og som i sidste ende meget gerne skulle komme vores øverste chefkunde til glæde. For at kunne lykkes med sådan et automatisk højlager, så er det vigtigt at have standarder og basis på plads. Og det kan man sige, det er det jo sådan set, uanset hvilket lager du driver, om det er automatisk eller det er et godt gammeldags manuelt lager. Men det er i hvert fald pivvigtigt. Så i den henseende, der giver sit også bare rigtig god mening. Vi er selvfølgelig glade og stolte af det her nye lager, som står ude på marken her ved siden af mig. Og jeg vil lige kort rende igennem, hvor i processen det er, at vi har fået automatiseret. Hvis vi starter i varmemodtagelsen, så har vi fået nogle automatiske varmemodtagelsesstationer, både i vores gamle bygning, men også i vores nye bygning. Og når en palle er varmemodtaget, så bliver den kørt ind i vores højlager. Og et højlager, det er jo i bund og grund bare en stor sort mørk kasse med plads til en hel del paller. I vores højlager har vi plads til 28.000 europapallepladser. Så det er en del, og det er dejligt at få lidt ekstra plads. Så når vi skal bruge varerne, så bliver varerne kaldt fra højlageret over til vores depalleteringsanlæg. Her har vi 6 stationer, hvor vi ved hjælp af luft og suge, altså vi suger varerne af pallerne et lag ad gangen, og når depalleteringsanlægget har taget de antal kolli, de skal bruge, jamen, så sender den pallen retur til højlageret, hvis pallen selvfølgelig er tom. Når varerne er depalleteret, så bliver de enkelte kolli sat på en bakke og kørt ind i vores kassesystem på en enkelt bakke kollit. Og inde i det her kasselager, der har vi plads til 80.000 lokationer. Og målet er, at når vi er oppe at køre en gang i efteråret forhåbentlig, så kan vi nå at vende ca. 129.000 kolli herinde i løbet af et døgn. Men der er vi ikke helt endnu. Vi er stadigvæk i gang med de små baby steps i forhold til det her. Når varen skal plukkes, så bliver den enkelte bakke kaldt ud til en af vores pakkestationer. Dem har vi 8 af, hvor der står 2 kollegaer fra ekspeditionen og pakker varerne på paller. De står i en god, dejlig ergonomisk højde, og i takt med, at pallen bliver fyldt op, så bliver den sænket ned i jorden og folieret, så den er klar til at blive sendt ud i butikkerne. Når pallen den er pakket, så har vi et internt lille togsystem, og det er sådan set det, der fragter varerne hele vejen rundt i det her automatiske lager, fra varmemodtagelse til højlager, til depalletering og tilbage igen, og så også fra plukkestationerne ud til vores outbound-område. Så det er sådan, vores nye hverdag ser ud, og det er rigtig spændende. Så kan I jo som leverandør sige, jamen det ser da spændende ud, og det er super flot, og held og lykke med det. Men virkeligheden er, at sådan en højlager, det bliver ingen succes uden hjælp fra jer leverandør. Fordi automatikken stiller øget krav til stamdata, til emballage, til måden, som varen er pakket på og bliver leveret på. Og da det er jeres data, der ligesom er med til at sikre, at hele flåden omkring varen kører, så er I en væsentlig faktor for, at vi får succes sammen. Og som sagt, så stiller automatikken store krav til, hvilken datakvalitet I leverandør leverer. Både det masterdata, I leverer, når vi skal oprette varen, men også det fysiske data, der følger med varen ved levering. I vores nye verden, der er det chaufføren, der varemodtager.
Og i stedet for at tage en palle ude på lastbilen og sætte den på lagergulvet, så skal han i stedet tage pallen og køre den ind i den her varemodtagelsesstation, I kan se her. Når pallen den er på plads, så scanner den her lille scanner, I kan se ud for pilen, pallelabel, og der scannes egentlig på et ret stort område. Og hvis der er styr på pallelabels og på placering og format, og I har brugt de rigtige application identifiers, og det stamdata, vi har modtaget ved oprettelse, det er korrekt, jamen så registreres pallen og varemodtagelsen, og monorailen kører pallen ind i vores højlager. Og alt det er godt. Men hvis det nu ikke er tilfældet, hvis der nu er noget galt med den her palle, jamen så, som Morten sagde lige før, som de har oplevet ude på Coops lager, jamen så er vi nødt til at køre pallen ud til manuel behandling. Og det er både dyrt og tidskrævende. Og det er også ofte sådan, at hvis der er noget galt med en palle i det her læs, så er der højst sandsynligt også en del fejl på de resterende 32 paller på lastbilen. Så det vil vi selvfølgelig for alt i verden gerne undgå. Men nogle af de hyppigste fejl, vi ser, som vi både har set under vores test, og også her efter vi er gået live, det er, at der bliver brugt kode 128 i stedet for en GS1 128. Og i bund og grund, så er det jo noget opsætning i det system, vi bruger til at danne jeres pallelabels, der skal sørge for, at det er den rigtige stregkodetype, der bliver brugt. Så oplever vi også ofte, at labelen den er forkert placeret på pallen. Den enten ikke sidder i den rigtige højde, eller at den sidder for lavt eller for højt. Så oplever vi også, at der kun er pallelabel på en af pallens sider, eller der er alt for mange, som hører til et led tidligere i værdikæden. Og så oplever vi også, at pallelabelen sidder under folien. Og godt nok er det klar folie, men efter sådan et par omgange med folien, så kan det godt være svært for scanneren at trænge igennem det og læse det ordentligt, uanset hvor god scanneren er. Sorry, vi tager lige et mere her. For chaufførens varemodtagelse og vores og jeres hverdag, den skal glide så let som muligt, så har vi selvfølgelig i vores logistikguide klart beskrevet, hvordan og en hvilken fatning vi ønsker at modtage gods fra jer leverandør. I bund og grund, så følger vores krav til mærkning af paller GS1-koncept for dansk dagligvarehandel, og ligner i store træk også alle vores konkollegaers krav til data. Og det her mærkningskoncept kan I selvfølgelig læse meget mere om inde på GS1's hjemmeside og i vores logistikguide. Så hvordan spiller vi hinanden gode? Hvad er det vigtigt at have styr på, når varen skal leveres? Jamen det er, som I ser her på billedet, det er placering af pallelabels. Den skal være mindst 50 mm fra kanten af pallen. Så skal stregkoden sidde i en minimumshøjde af 400 mm og en makshøjde af 800 mm. Så er det vigtigt, at der er styr på antal af pallelabels. Der skal være 2 pallelabels på en palle, og ikke mere. Og det er vigtigt, at på hele paller, der sidder de på den korte og på den lange side til højre på pallen. På halvpaller skal de sidde på den lange side og på toppen, og på kvartpaller er det på den korte side og på toppen. Så er det selvfølgelig vigtigt, at der er styr på data på pallelabelen og selve formatet omkring pallelabelen, som I også kan læse meget mere om inde på GS1. Og så er det selvfølgelig alfa og omega, at vi også har det korrekte varselsdata ved indmeldelse. Og på den måde, så kan vi simpelthen hjælpe hinanden med, at vores hverdag den bliver lettere. Jeg vil sige, at hvis vi oplever fejl, så tager vi selvfølgelig fat i jer og får en dialog omkring, hvad det er, der skal rettes. Og der er også nogle gange, hvor vi kommer til kort og faktisk ikke kan finde ud af, hvad der er galt med den her pallelabel. Og der vil jeg sige, at der er GS1's medlemsservice bare rigtig god at tage fat i. Fordi de ved rigtig meget omkring pallelabels og er meget hurtige til at spotte, hvor der skal rettes nogle ting til. Så det er helt klart en opfordring herfra. Det var ordene for mig. Og tak for det, Charlotte. Det er altid interessant at høre, hvordan det er, vores medlemmer de bruger vores standarder. Og jeg forestiller mig også, at som leverandør til blandt andet Rema 1000, så er det rigtig interessant også at få lidt praktikalitet bag det, for at sige, hvordan er det fungerer. Og jeg bliver altid fascineret af at komme ud på de her lager og kigge, fordi at det er Tetris for voksne mennesker.
Mange tak, Charlotte. Det var altid oplysende. Og det kan også godt være, at de skal smutte forbi Horsens af nye lærer på et tidspunkt. Det ser spændende ud. Jeg ridser lige op her. Jamen, hvad er det, det gør det? Jamen, paddle labels, der er korrekt og placeret korrekt og indeholder den rigtige information, jamen, det øger simpelthen effektiviteten. Det gør, at dine produkter, dine leverancer kommer langt hurtigere igennem og skaber den her tillid, som egentlig bør være på plads selvfølgelig. Der er noget sporbarhed, der bevares. Den er utrolig vigtig, fordi at når man har tilbagekaldelser, så er det vigtigt at kunne identificere præcis, hvad for nogle produkter, der drejer sig om, så vi ikke kommer til at smide forkerte produkter ud. Og så er der selvfølgelig også bare glade medarbejdere på lageret. Det håber alle jo et eller andet sted på at kunne give. Jeg var inde på det tidligere. Vi har DS1 Trade Barcode, som er det værktøj, som man helt gratis kan gå ind og benytte på vores hjemmeside. Og så vil jeg også lige gøre lidt reklame for vores kurser, som vi ser på skærmen her, og vi sender også materiale ud bagefter. Der kan man gå ind og booke et kursus, hvis man synes, man har brug for lidt mere information. Så rykker vi videre. Vi rykker videre til vores EDI-service, og EDI det er jo den her digitale måde at kunne modtage ordrer og vende den til en faktura og også kunne sende følgesedler. Det er en service, vi har haft en del år. Den er primært udviklet til de små og mellemstore virksomheder, og den er sat i verden, fordi at der var et gap mellem de rigtig store virksomheder og de små, som godt kunne tænke sig at effektivisere. Så derfor fik vi udviklet den her service. I bund og grund er det jo en digitalisering af dine ordrer. Det er en digitalisering af dine fakturer og dine følgesedler, og som sikrer, at du har dine produkter, dine fakturer og følgesedler ordrer et sted, som også giver dig sikkerheden i at altid gå tilbage. Den er online, så det vil sige, at du kan tilgå den stort set alle mulige steder, så længe du bare har en browser, og du har et internet. Ja, det er sådan set en forudsætning for at leve efterhånden jo. Man kan sige, at på mange måder, så er det rigtig ærgerligt at sidde som leverandør og misse en ordre. Fordi at der er som regel nogle ret tight deadlines for din lead time, altså hvornår du skal levere det. Så det er afgørende, at man får ordren, når den er aktuel, og det øjeblik, den lige lander, så du giver dig selv den bedste mulighed for at komme i gang med produktionen og pakningen, og få skibet transport og få det afsted. Så det er forholdsvis vigtigt, forestiller jeg mig. Nu kan man sige, at jeg har også fortid hos Coop Danmark, så i den grad ved jeg også, hvor vigtigt det er, at ordrene kommer til tiden. Og det er jeg sikker på, at Charlotte også vil sige lidt om, kunne have sagt lidt om i forhold til modtagelse af varer på lager. Jamen så er det her med, at det er digitalt samlet. Det vil sige, at du har også en historik. Så når du bruger systemer som Transact, jamen så har du en historik, og du kan gå tilbage i historikken og se, hvad er det, der skete? Hvad er det, jeg modtog ordre? Fik jeg vendt den rigtigt? Fordi det er også det, den kan her. Det er, at du kan faktisk modtage dine ordre. Du kan vende den til en faktura og sende den afsted. Det gør det mere simpelt, og det gør det mere effektivt, og det er selvfølgelig til glæde for alle. Og når jeg er, så er det jo også noget, som din sammenhandelsaftale rent faktisk indikerer, at du skal kunne som oftest. Det vil sige, at der er en forventning, en helt basal forventning til, at du som leverandør skal kunne leve op til at kunne håndtere EDI. Igen er vi rigtig heldige, at vi har fået mulighed for at tage en af vores medlemmer ind, som har en rigtig fed historie. Vi har haft succes med at få Spangsberg med, og hvis I har kigget i vores nyeste link-magasin, vores årsmagasin, som mange af jer nok har, så er der også en artikel omkring Spangsberg, der er en flødebollens rejse, som er interessant. Og vi synes, det var interessant at dykke lidt mere ned i samarbejdet med Spangsberg. Så derfor har vi også været så heldige, at vi har fået Ulla Munk fra Spangsberg til at deltage i dag. Og det, der også gør Spangsberg interessant, det er jo, at de er gået fra en mindre virksomhed til at være den virksomhed, som vi stort set alle sammen kender. Mest fordi vi selvfølgelig er glade for flødeboller alle sammen, men også fordi, at de har været aktive på mange måder, og de har vækstet rigtig meget. Så derfor forestiller vi os også, at det er en succeshistorie at fortælle rigtig mange andre små leverandører, som kunne drømme om at tage de samme skridt. Derfor, hvis jeg nu skifter over igen, og det vil sige, at de næste par minutter vil jeg igen overlade skærmen til Ulla, som vil fortælle historier omkring Spangsberg og deres samarbejde med GS1 omkring EDI og digitale ordre og fakturer. Værsgo, Ulla. Mange tak, Morten. Jeg kan jo starte med at fortælle, at vi i dag håndterer 30.000 ordrer per år, hvor der er gennemsnitligt 4 linjer per ordre. Vi modtager ca. 10% af ordrene via EDI. Vi modtager ca. 36% af
ordrene som PDF-ordre, som også bliver digitalt indlæst, og så har vi cirka 3%, som manuelt indtastes ud fra mails eller andre telefoniske henvendelser. Resten optages af vores kørende salgsstyrke, som optager ordrene, når de er ude i butikkerne. De leverer simpelthen varen selv fra deres biler, og de optager ordrene så derfra derude. 96% af vores fakturaer bliver sendt til vores kunder via IDI og via GS1. Og resten sender vi på mail, fordi at de ikke kan modtage dem på IDI. Men som sagt før, så har det jo ikke altid været sådan. Spangsberg startede som en meget lille chokoladefabrik, der producerede fyldte chokolader. Alt foregik på papir. Fakturer blev sendt med posten, og dengang var der nok omkring 250 ordre om året. Det hele startede i 2008. I 2010 så købte vi en virksomhed, der dengang hed Viking Chokolade, og der fik vi så et bredere sortiment, flødeboller og Nørregadebolsjer som brand. Flødebollerne skiftede straks navn til at hedde Spangsberg Flødeboller, dem kender I jo nok næsten alle sammen. Den spæde start med digital håndtering, den fik vi allerede, da vi overtog Viking Chokolade. De var så småt begyndt sammen med GS1 at overføre fakturer via IDI til deres største kunde, Dagrofa. Men samtidig med, at vi så herefter vækstede helt vildt, så kunne vi jo godt se, at vi også var nødt til at effektivisere. Og i 2012 og 2013, der fik vi de 2 store kæder, Coop og Salling, med over på IDI vedrørende fakturering. Der var ikke så mange kæder, som var indstillet på det tidspunkt at modtage IDI-fakturer, eller vi fik i hvert fald ikke hul igennem til dem, og vi synes, at de skulle også have en vis substans, fordi ellers ville vi ikke ofre penge på de tilretninger, som det ville kræve i vores lille C5-system. Og derefter så gik der så en overrække, og i perioden fra 17 til 19, der fik vi de andre kæder, Reitan, Hørkram, nemlig Løvebjerg med flere over på IDI-fakturering. Og hermed så fik vi 85% af vores totale fakturering over og sendt via IDI. Vi vækstede stadig, og i 2020 der bestemte vi os så for, at vi blev nødt til at udskifte vores gamle C5-system, som vi ligesom var vokset ud af. Vi besluttede os for, at vi skulle ikke have server stående, vi var ikke IT-folk ansat osv., så vi ville godt være cloud-baseret, og vi valgte derfor Microsoft Dynamics 365 Business Central, som vi også kalder BC. Udover ændring af systemet, ønskede vi også i den forbindelse at modtage de indkommende ordre digitalt. Og det er i særdeleshed, fordi der stilles flere og flere krav fra de store kunder. Det har vi jo lige hørt også fra Charlotte. Varerne skal dels have en GTN-kode eller stregkode, men kunderne, eller flere af vores kunder, ønsker også deres egen varenummer med over på alle dokumenter. I de store kæder er leveringskunden ikke altid samme fakturering som faktureringskunden, og derfor er der så det, der kaldes et GLN-nummer, altså et nummer, der viser nøjagtigt, hvad det er for en virksomhed. De skal også være korrekte, og ellers kommer fakturen ikke frem til den rigtige kunde eller til den rigtige kæde. Kundens ordrenummer, PO-nummer, som de også kalder det, har vi med i hvert fald 80% af vores kæder, og de skal fremgå af alle dokumenter, ordrebekræftelse, følelsesæder, fakturer, og også af denne her label, der sidder på selve varen. Så alle numre skal være identiske, og er de ikke det, jamen så får vi ikke nogen betaling for varerne. Og det leder mig sådan lidt tilbage til det, som vi startede med. Vi er i dag én person, der håndterer de ordre, der kommer ind digitalt. Og de tjekker dem, eller den ene person tjekker dem, leverer, at vi kan levere til tiden osv. Så har vi cirka en halv person, der håndterer alt det, der ikke kommer ind digitalt, og så har vi en person, som kontrollerer det, der kommer ind via sælgerne og retter leveringstider med videre, så vi er sikre på, at vi kan overholde det, som vi lover. Så hvis vi ikke havde digitaliseret processerne, så ville det ikke have været muligt for os med så få personer. Og jeg kan sige, at GS1 har været med os på hele rejsen, både med hensyn til labels og IDI med kunderne og det samarbejde, vi så har haft med deres IT-afdelinger, har vi også brugt GS1 til. Så vi har været rigtig glade for at være medlem i GS1. Det var alt herfra, Morten. Tak for det, Ulla. Det var interessant.
ligesom det var med Charlotte, og høre, hvordan det er, at vores medlemmer arbejder med vores services. Man kan sige, at vores Transact service er i den grad også en service, som er taget fra at være meget lille, til også at blive markant større nu. Og det er vi begejstrede for. Og det kan vi også mærke, at rigtig mange af vores medlemmer og brugere af Transact er. Lige en konklusion og opsamling her igen. Jamen det gør, det er, at når du har adgang til en browser, når du har adgang til internettet, jamen så kan du rent faktisk hele tiden følge med i din ordre. Du kan følge med i dit orderflow. Du kan vende ordre til fakturer. Du kan lave følgesæder. Det sikrer dig, at du har styr på dit flow. Og din eget panelhus, kan man vel egentlig sige. Igen, det er noget, der skaber tillid i dit samarbejde med kunderne. Så vil jeg lige sige, at vi er også, som Ulla også er inde på, vi er vækstet forholdsvis meget. Vi var meget, meget lille spiller. Nu er vi faktisk også en større spiller, hvor vi også har en del plugins. Det vil sige, at du kan rent faktisk også, hvis du får et økonomisystem, hvis du er der, jamen så kan du rent faktisk også få et plugin via os. Så dit økonomisystem snakker direkte via os, gnidningsfrit, til dine kunder. Det skaber som oftest en endnu større effektivitet. Og så vil jeg også bare lige fortælle, at vi er jo faktisk meget mere end dagligvarehandel på Transact. Vi leverer altså også og modtager hos en stor del af handlen udenom dagligvarehandel. Og det er både food service, og det er byggecenter, og det kan også godt være uden for de danske grænser. Vi udveksler også med både tyske og svenske aktører. Hvis du er nysgerrig på det, så tag fat i os. Så gennemgår vi det gerne med dig. Så vil jeg springe videre til næste emne, som i den her omgang er produktdata og datakvalitet. Og det er et emne, som i høj grad er noget, som vi måske ikke lægger så meget mærke til, men hvis det ikke er der, så lægger vi i hvert fald mærke til det. Der er rigtig meget data, som vi ikke er opmærksom på, følger med et produkt. Det er alt fra dimensioner til vægtangivelser til alt det, der står på din label for produktet. Det kan også være transportinformationer, opbevaringsinformationer. Der er rigtig meget information. Og senest har vi jo også set, at der også har været behov for også at få emballageinformation med på produktet. Så vi er gået fra de små 10 år, jeg har været her, nu skal jeg sætte, fra at have omkring 16-20 datapunkter, til nu i snit at have over 80 datapunkter på et produkt. Jeg tror ikke, at det er noget, man som sådan lægger mærke til, fordi vi bygger hele tiden på. Men det er i høj grad noget, som jeres kunder har behov for. Fordi at de skal kommunikere det videre i alle de forskellige afdelinger, som har behov for data. Og vi kigger jo ikke på det, men altså ude i butikkerne, så det varespejl, der er der, jamen det er jo ikke tilfældigt. Det ved mange af jer, men mange forbrugere lægger jo ikke rigtig med. Jeg ved ikke, hvor meget arbejde der ligger i at sørge for, at produkterne står på hylden, står det rigtige sted. Måske underkøbet også i farvekombinationer, hvad ved jeg. Der er mange ting, som spiller ind i forhold til, at man skal sikre, at dataen er korrekt. Der er nogle forretningsunderstøttende perspektiver. Netop det her med, at dimensioner er der, så man ved, hvor mange der kan stå på en hyldemeter. Der er også noget lovgivning, som man skal være sikker på. Der er i høj grad også noget med at få indikeret, hvad for et produkt det er, man har med at gøre, så det ikke kommer til at blive placeret et forkert sted. Og man kan sige, det skal man nok fange i processen, før det går så galt som på billedet her, som dog er AI-genereret. Fordi der er rigtig mange dygtige folk ude i butikkerne og i kæderne, som vil fange den lang tid forinden. Men det er bare bøvlet. Fordi for hver eneste gang, at man ikke kan stole på det, så skaber det en barriere, og så mindsker det effektiviteten. Det system, som vi har, som vi har hvad skal man sige, brugt i en del år til jer leverandører og til jer datamodtagere, jamen det er et system, som gør det, at man kan få data ind et sted, og så kan man rent faktisk dele det ud til alle sine kunder, som er med på systemet. Og det er jo med til at effektivisere. Det ser vi i høj grad også i forhold til, når man skal redigere sine produkter. At det er jo langt mere simpelt at bare skulle gøre det et sted, og så sikrer man, at data sådan set flyder ud. Igen. Det er så fedt at få lov til at få nogle af vores medlemmer med ind til at fortælle omkring deres historie og bruge af vores standarder. Og igen her har vi faktisk også været en, som også har været med i vores Link-magasiner. Denne gang er det en anden person fra virksomheden, som har valgt at sige ja tak til at deltage i det her webinar. Og det er Sascha Ørbækker fra Krød, som vil forklare lidt omkring deres rejse fra at være en lille bitte virksomhed til at tage det store skridt, som gør, at vi blandt andet i dag kan se dem ude på hylderne. Vi gør lige det, fordi vi skal lige have et sceneskift, at vi lige smider en lille kort video på, og så vil Sascha overtage skærmen de næste par minutter. Værsgo.
Hej, jeg hedder Sasha, og jeg kommer fra Grød, som min mand startede for 11 år siden. Og vi har jo været i restaurationsbranchen, hvor vi har lavet en masse god grød de sidste 11 år. Så da vi fik drømmen om at komme ind på detail, blandt andet på grund af corona, ligesom tog 75% af vores omsætning fra den ene dag til den anden, så tænkte vi, at den største udfordring, det måtte være at lave produktet og så komme ind. Men det er jo vigtigt, at man har styr på sin produktdata for at overhovedet komme ind på hylderne. Så ja, derfor er det meget godt, at vi er kommet ind hos GS1, som ikke bare har alle de her forskellige services, men også har et sindssygt sødt personale. Fordi jeg var lige på Færøerne her den anden dag, hvor jeg mødte vores granola, og der skrev jeg til Morten, det må være lidt ligesom at høre sin egen sang i radioen første gang. Lasse og jeg, vi begyndte at lave granola hjemme i vores etværelses lejlighed i Sydhavnen for 7 år siden, og jeg er ikke sikker på, at den granola var blevet godkendt til butikkernes hylder i dag. Så nu får vi dem lavet under lidt mere ordnede forhold. Her er et par billeder af Lasse, der er over at besøge vores leverandør i England. Og ja, som I kan se, så er der både sikkerhedsudstyr og stål og alt det, der skal være for, at kvaliteten er i top. GS1 hjælper os med, at vi kan være hos Nemlig, Coop, Salling, 7-Eleven, alle de steder, hvor vi gerne vil ud for at give bedre grød til folket. Og den sidste del, det er, at når jeg har oprettet vores produkt i TradeSync, så sender jeg det ind til det, de kalder Trade Exact, som ikke kun tager professionelle billeder, men også lige dobbelttjekker alle de informationer, jeg har tastet ind. Fordi, som I måske også godt kan se, så er jeg måske den, der er mindst GS1 erfaren i det her felt i dag. Så derfor så er det sådan, giver det en dejlig tryghed at vide, at der er nogle lidt mere erfarne kræfter, der lige tjekker mine data efter i sømne. Og nu er vores næste step på Grøds GS1-rejse, det er, at vi hjemtager leverandøransvaret. Og med GS1 i ryggen, så er jeg helt tryg ved den rejse. Så ja, altså jeg vil sige, hvis der er nogle mindre virksomheder derude, der overvejer at komme ind i GS1, så vid, det er overvældende i starten. Produktdata er en sindssygt lille del af mit arbejde, fordi vi har kun 20 produkter måske. Så der går lige nogle måneder imellem, jeg sidder og arbejder i GS1. Men der er hjælp at hente, og stregkoder er sindssygt vigtigt, og for at man kan imødekomme detailhandels meget komplekse krav. Så derfor så synes jeg bare, at I skal kaste jer ud i det. Det skal nok gå. Det var alt for mig. Jamen, tak til Sasha. Og jamen altså, for jer, der har været i torvehallerne herinde i København, så ved I, at der har været en fin lille forretning derinde, som jo under corona blev hårdt ramt. Og det har været vildt fedt at få lov til at sidde med på sidelinjen og se, hvordan de har udviklet sig fra de små selvlavede stregkoder til de professionelle produkter, vi oplever, de har i dag. Og som Sasha også siger, jamen, vores ambition er jo at sikre, at vi kan hjælpe de her leverandører. Ikke kun de små eller mellemstore, men også de store, for at sikre, at der ligesom er styr på de her basisting. Og det er jo simpelthen for at sikre, at samhandlen den fungerer så smidigt som muligt. Og det gør vi bedst ved at have et fællesskab omkring de her ting. Jeg har sagt det før, vi udvikler os med industrien hele tiden. Når der er nye behov,
så sikrer vi, at de også kommer ind i vores standarder. Og vi kan jo selvfølgelig se, at det her med stamdata, det fylder uhyggeligt meget. Og som Sasha også sagde, det er en kæmpe overvældende opgave, fordi at rigtig mange små virksomheder, de er rigtig gode til det, de laver, de produkter, men de har ikke nødvendigvis en uddannelse i supply chain eller i logistik, og derfor føler de sig rigtig godt behandlet, når de kommer ind til os og vores kompetente personale. Ja. Jeg tror, jeg har fået sagt det, jeg skal sige om stamdata. Jeg kunne snakke videre om det meget længe, og det vil nok kede de fleste af jer. Men hvis I har lyst til at snakke med os om det, så tag fat i os. Nu rykker vi videre. Vi rykker videre til Image, som jo er bedre. Det er en service, der blev etableret samtidig med, at vi etablerede vores datakvalitetsservice Xact. Og der er vi gået fra at tage analogbilleder, ganske almindelige billeder, frontshot, packshots, planogrambilleder, højrebøslige billeder, til nu også at gøre lidt mere. Men inden vi når dertil, så vil jeg lige teste lidt og sige, hvorfor er det er så vigtigt med de her billeder? Jeg tror alle sammen, vi har kendt den her med, at vi går ind på en hjemmeside, eller vi slår op på en webshop, og så kommer den her med, at fotografen er på vej. Det skaber nogle gange en rigtig, rigtig ærgerlig situation, hvor at man som forbruger ikke føler, at man er 100% sikker på, at det produkt, man er i gang med at bestille nu, at det rent faktisk også er det, man skal bruge. Og det viser alle undersøgelser også, at langt de fleste, de vælger at søge væk fra det område, hvor der ikke er bedre, over til der, hvor der er bedre. Så i bund og grund, der skal man bare sikre, at billederne nu engang er der, fordi at det hjælper dig som producent og leverandør med at få solgt dine produkter hos dine kunder. Og i sidste ende komme ud til forbrugeren. Og det er jo det helt går ud på, det er at sikre, at den platform, som skal sælge ens produkter, er så optimal som muligt. Det vil sige, at den pakke, man leverer videre til ens kunder, er så optimal som muligt. Og derfor er billeder en rigtig, rigtig vigtig afgørende faktor. Alle de andre ting, jeg har været igennem, er også vigtige. Men når vi så kommer til kronen på værket, så må vi snakke om, at der er billeder altså utrolig vigtigt. Ja, som sagt, det gælder simpelthen om at få det til at slække. Og nu har jeg forsøgt at tage nogle billeder ind her, som viser, at vi også kan lave digitale billeder. Faktisk det, I så lige før, og det I ser her, er begge digitale billeder. Det kommer vi lidt ind på, hvordan det er, vi får lavet lige om lidt. Og det er jeg sikker på, at vores næste gæst også kommer til at snakke lidt ind i os. Vi skal huske, at det her med billeder, det spiller, ligesom med data, en rolle i rigtig mange forskellige processer. Det spiller en rolle i, når man opbygger planogrammerne, altså de her space management tools. Der har du brug for billeder, fordi du skal kunne kommunikere også, hvad er det for et produkt, man skal sætte op på hvilken hylde. Det er vigtigt for det visuelle genkendelse. Der er webshoppen, som har brug for billeder til at sikre, at du som forbruger også træffer det rigtige valg. Og så er der selvfølgelig tilbudsaviserne, og der er også in-store posters, hvor man kan vælge at printe sine billeder ud og lave tilbud på dem og hænge det op. Det giver noget. Der er rigtig mange processer, hvor billederne bliver en afgørende faktor. De digitale billeder, som jeg lige nævnte før, de spiller også en rigtig stor rolle. Og hvorfor gør de så det? Jamen det gør de, fordi at du kan lave en digital udgave af dit produkt lang tid før du rent faktisk har fået produceret dit produkt. Arla var en af dem, som jo rigtig gerne vil være best in class, og som vi oplever det også, er det på rigtig mange områder. Og de sagde, jamen, vi kan se, at rigtig mange af vores kunder, de efterspørger billeder lang tid før, at produktet bliver lanceret. Og i og med, at rigtig mange af vores produkter har kort holdbarhed, så kan vi ikke rigtig producere det så lang tid forinden, som de godt vil have billederne. Så hvad kan vi gøre? Jamen, så har vi simpelthen etableret en service, ikke kun for Arlas skyld selvfølgelig, men for handelens skyld, for at se, om vi ikke kunne imødekomme det her behov. Og det i bund og grund er, det er en digital PDF, tryketiket, eller en label, og så et billede af, hvordan emballagen ser ud, eller et sammenligneligt produkt. Nu er Arla forholdsvis heldig, fordi de har rigtig mange forskellige varianter af den samme emballage, hvor de smider forskellige label på. Men det, de egentlig gør, det er, at de sender os en trykfil og et billede af emballagen, og voilà, så har vi det her billede. Og det kan vi lave lige så snart de har labelen på plads faktisk, og de har besluttet sig for en emballage. Og det sker altså oftest meget lang tid, før man producerer det endelige produkt. Og det gør jo så også det, at man ikke gør det, som man tidligere har gjort, altså generere en dummy, som jo er i bedste Jørgen Clevin-stil, noget med klippe klister.
Det vi også er begyndt på ude i Exakt, og nogle af måske allerede har stiftet bekendtskab med, det er, at vi begynder at tage flere billeder faktisk. Det vil sige, før der leverede vi en pakke, hvor vi havde front og måske en højere venstre vinkel, alt efter hvilken emballage det er. Men nu tager vi altså langt flere billeder, og vi leverer dem også til jer uden en mere pris. Generelt for vores services, så er det jo, at det er vigtigt for os at sørge for, at prisen er på et niveau, så alle kan være med. Og nu hen vil vi altså langt flere billeder af produktet, end vi har gjort tidligere. Og det gør vi blandt andet, fordi at der er relevant data flere steder end bare på fronten eller siden. Der kan også være på toppen, der kan være bunden, der kan være højre, venstre og bagpå. Så derfor er vi også begyndt at levere det. Sidste ting her i forhold til image, det er, at vi også leverer miljøbilleder. Og det ser man jo oftest og mere på webshops, at man har behov for også at vise, hvordan det er, at produktet kan se ud i et dagligdagsscenarie for eksempel. Det er altså også noget, vi understøtter. Så hvis du har behov for at få lavet hele pakken, så er det noget, vi kan levere til jer. Både digitale billeder, miljøbilleder, og så også det almindelige billede kan vi også levere. Alt sammen pakket ind i en pakke ude hos Image. For sidste gang i dag, vil jeg igen hive et medlem frem foran mig og fortælle om, hvordan det er, de bruger os. Og i den her omgang vil det være Arla, som vi arbejder meget tæt sammen med. Arla er jo en virksomhed, som vi alle sammen kender, og derfor er de også spændende for os, fordi at de kan tit fortælle os, før vi ved det, hvad det er, der kommer til at ramme os, og hvad for nogle behov der er. Så vi er rigtig begejstrede for at arbejde sammen med Arla. Vi er begejstrede for at arbejde sammen med alle vores medlemmer. Men Arla giver os også nogle muligheder, fordi de er så brede. Og det er som oftest til fordel for alle vores medlemmer. Så de næste par minutter, der vil Rikke Markussen fra Arla overtage skærmen og guide jer lidt igennem, hvad er der sket for Arla i forhold til at arbejde med billeder og i særdeleshed det her med at nu gå over til også at bruge digitale billeder som en del af deres pakke til kunderne, der skal sælge deres produkter. Så i de næste par minutter, der er skærm og lyd din, Rikke. Værsgo. Mange tak for det, Morten. Og lad os bare springe ud i det. Billeder, de fortæller mere end 1000 ord, og er derfor essentielt for at sælge et produkt. Hylden den krømmer, og alt bliver mere og mere digitalt, og derfor er produktbilleder også afgørende, når vi lancerer et nyt produkt. Det er vigtigt at skille sig ud og være synlig over for forbrugerne, både på de digitale søgehylder, men også på ens egne produktsider og kanaler. Som Morten siger, så arbejder vi hele tiden på at optimere og digitalisere vores setup, og seneste skud på stammen er, at vi har skiftet vores dummy-proces ud med de her CGI-billeder, som GS1 har hjulpet os med at lave. Der er rigtig mange fordele ved den her proces, og nogle af dem vil jeg lige komme ind på lidt senere. Men først skal vi lige ned i maskinrummet, hvor jeg vil tage jer med igennem vores billedproces på et nyt produkt. Meget forenklet, så I kan se, hvordan vi i Arla arbejder med billeder. Først og fremmest, og første og mest komplette step, det er masterdata-oprettelsen samt artwork-oprettelsen. Når den er på plads, så bliver vores data sendt igennem vores interne PIM-system til GS1 Trade Sync. Vi har en integration, hvor vi sender vores data igennem. Når det er på plads, så går vi ind på GS1 Trade Image og i deres webshop, hvor vi bestiller et CGI-billede. Vi uploader en PDF-label af vores artwork og et billede af et lignende produkt, som Morten også sagde. Og så hvis det er noget helt nyt, så en beskrivelse af selve produktet, hvordan vi gerne vil have det til at se ud. Der er så maks 10 arbejdsdage, og tit så gør det GS1 det faktisk hurtigere end det. Inden GS1 har produceret de aftalte GS1-billeder i de rigtige formater, så sender de det igennem til vores DAM-løsning. Her der er vi så inde og berige det med ekstra data og alt det, som vores kunder de gerne vil have på de her billeder. Og så sender vi det igennem til vores PIM-system, som så sender det igennem til GS1 Trade Sync, hvor det så er til rådighed for vores kunder, enten fra GS1 Trade Sync, eller de kan hente det i vores DAM-database, og så kan de så bruge det ud på deres platforme.
Når det så fysiske produkt er lanceret, jamen, så går vi så ind på webshoppen og bestiller billeder af det fysiske produkt samt validering, som vi så stiller til rådighed efter omkring 4 uger til kunderne. Så det var egentlig en hurtig gennemgang af processen, og så lovede jeg lige at komme lidt tilbage til de fordele og fremtidige potentiale, vi oplever ved at bruge GZ til at tage vores billeder. Vi stiller flotte og professionelle billeder til rådighed for vores kunder og på vores egen platform. Det understøtter også vores højt prioriterede e-commerce agenda. GZ har en standardiseret proces, der følger standarden i branchen, og som vores kunder også bruger. Det betyder, at vi altid har ensartede og standardiserede billeder på alle vores platforme. Vi øger effektiviteten af vores lanceringer og fremtidssikrer også vores setup uden tilbageløb og uden tilfredse kunder. Der er ikke noget værre, end når man er ved at nærme sig en lancering, og man får en tilbageløb fra en kunde, fordi de ikke er tilfredse med enten de formater, vi har leveret billeder i, eller selve billederne. Den nye CGI-proces passer perfekt ind i vores bæredygtighedsagenda, da vi har effektiviseret hele processen hele vejen igennem værdikæden. For eksempel er der ikke længere nødvendigt at producere de her dyre dummies og bruge fragt og ressourcer på at sende dem til foto ved GZ. Og den nye CGI-proces kan billeder af vores lancering være tilgængelige langt tidligere for kunderne, og vi undgår også tabt salg og på grund af manglende billeder. Sidst men ikke mindst, så ser vi ind i en del digital potentiale. For eksempel så kan de her CGI-billeder bruges til mere e-commerce optimerede packshots, som formentlig vil blive en del af fremtiden, men måske også blive brugt til at validere og standardisere emballage i fremtiden og produktdata. Så det var lige en hurtig indblik i Arlas billedproces. Tak for ordet, Morten. Tak skal du have, Rikke. Det var fedt, og jeg var meget begejstret for, at du også lige fik nævnt noget, som jeg ikke fik nævnt faktisk, det her med standardiseringen. Det er selvfølgelig det, som vi altid sigter efter, sådan at det ikke bliver individuelt, men det rent faktisk bliver standardiseret, så det vi leverer passer til markedet. Og vi har også gjort rigtig meget ud af hele tiden sørge for at tjekke op med mange af dagligvarehandelens aktører, for at sikre, at det her, vi kan bruge, og sikre, at vi også får leveret de formater, der er behov for. Så det er vi selvfølgelig rigtig begejstret for. Igen, digitale billeder inden. Du kan få taget det rigtige produktbillede, når det er klart produktet, og få lavet miljøbilleder også. Vi leverer det sådan set, og det sikrer altså, at dit produkt det står skarpt det øjeblik, at det rammer hylderne inden, og faktisk også lang tid før. Vi er begejstrede for det. Vi er glade for det fællesskab, vi har omkring GZ. Vi er glade for alle de inputs, vi får. Om det er de små, nye leverandører, der kommer ind på markedet, eller en ny webshop, der forsøger at lancere sig. Vi er begejstrede for alt, og vi tilskynder altid til, at folk de tager fat i os og får en dialog omkring, hvordan det er, vi kan hjælpe dem. Det er vi meget begejstrede for. Jamen, det var faktisk de emner, som vi havde med her i dag. Vi snakker om pal labels, hvor Charlotte fortalte om, hvorfor det var vigtigt at have det ude i så store lager og så store kapaciteter, som de får bygget her. Og det samme gør så gældende for de andre aktører på dagligvarehandlen. Vi snakker om digitale ordre. Det er forventning, ligesom det også er med pal labels og de andre ting, vi har snakket om. Sørg for at få styr på din EDI. Sørg for, at det kører. Det gavner også dig. Sørg for at få din data til at spille. Sørg for at få den kvalitetssikret, så der ikke er nogen tvivl. Sørg for at få taget billeder, og sørg for at få dem med os, så at dit produkt simpelthen bare i bund og grund står stærkt, når det skal bruges ude i dagligvarehandlen. Det var basis, og det var det, vi er rigtig begejstrede for, at vi kan hjælpe dagligvarehandlen med. Det er jo sådan set det, der er vores opdrag. Så vi vil også bare lige tage hul på nogle andre emner, som vi også arbejder med. Og nogle af jer har måske allerede stiftet bekendtskab med nogle af tingene her. Jamen, det udvidede producentansvar. Det fylder rigtig meget. Så sent som i morges hørte jeg faktisk en podcast omkring det ude producentansvar. At vi kan se, at det fylder rigtig meget i mediebilledet, og det gør det selvfølgelig også ude hos jer producenter og produktejere. Og når jeg siger produktejere, så er det jo også private label, så det vil sige, der er det jo også retailerne i den grad. Det fylder meget, og vi har gjort det allerede nu, at vi har gjort plads til ind i trading til, at man kan angive emballagen på sine produkter på alle hierarkiniveauer.
Og på sigt, der kommer vi også til at lancere et system, hvor man rent faktisk kan videregive information omkring label, eller omkring emballage og volumer, til den kollektive ordning, man nu engang er tilmeldt. Så er nogle af jer, der måske også har set min kollega Mads Kipsgaard begå så utrolig godt i medierne i forhold til at snakke omkring transitionen til 2D-stregkoder og digital link, det vil sige, hvordan det er, man får sin stregkode til at opte ind i 2023 og gøre den digital. Det er også noget, vi arbejder rigtig meget med, og det kommer I jo også til at høre rigtig meget om de næste par år. Det er jeg helt sikker på. Det giver gigafordele. Og så er det digitale produktpas. Det er noget, der rammer os inden for de næste par år. Det er allerede nu for noget som elbiler og elbilsbatterier. Men det er simpelthen noget, hvor man kan track sit produkt eller produktet hele vejen tilbage til, hvordan det er, at det er transporteret, hvordan det er tilvejebragt, hvad for nogle fiber er der i det, hvad indeholder det. Noget, som dagligvarehandlen, og i hvert fald fødevareproducenterne har arbejdet med i rigtig mange år, men som nu rammer meget mere bredt. Det arbejder vi også rigtig meget med, og det gør vi ikke kun i Danmark. Det gør vi også via vores globale organer, og i høj grad også via vores europæiske organ, som vi også er rigtig aktive i. Der kommer vi til at kommunikere meget mere omkring det næste periode, det er helt sikkert. Nå, nu er vi i gang med at runde lidt af. Og så har jeg lige et par enkelte ting. Hvad sker der nu? Jamen, når nu vi er færdige med det her, så vil I i løbet af en kort periode, i løbet af dagen her, få modtaget en mail, en pakke fra os, hvor at der er det her indhold, som vi har gennemgået i dag. Og det kan I kigge igennem. I kan formidle det internt til hvem der kunne have behov for måske lige at kigge ind i det. Der kommer også til at være en formular, hvor I kan sige, hey, vi vil faktisk godt tænke os at høre mere om noget af det. Og det kan I udfylde, og så tager vi fat i jer. Og så kan I selvfølgelig også altid hoppe direkte ind i vores webshop og tilmelde jer det, som I nu engang kunne have behov for, hvis I allerede nu kan se, at det er bare en no-brainer. Og så vil jeg også bare lige understrege, at vi er ret aktive på LinkedIn og sociale medier. Nogle af jer har måske underkøbet også fået invitationen eller set, hvordan det er, at vi har varmet op til det her webinar via sociale medier. Så få med jer til. Vi er meget aktive, vi kommunikerer meget, og vi har selvfølgelig også en nyhedsbrev, som I også kan melde jer til. Sidst, men ikke mindst, så vil jeg lige flage noget, som Sasha også var inde på, vores virkelig, virkelig dygtige kollegaer. Mange af os har været her en del år. Vi kender rigtig, rigtig meget af branchen også. Og vi sidder hver eneste dag og løser problemer, som du måske også grubler lidt med, og hjælper vores medlemmer videre i processen. Vi connecter the dots simpelthen. Og I er altid velkommen til at tage fat i os. Mig og Nicolaj er meget aktive ude hos medlemmer også, og Peter, Karolina og Malene sidder nede i vores medlemsservice og snakker med rigtig mange af vores medlemmer hver eneste dag, og sikrer, at de som Sasha føler sig godt behandlet og kommer godt videre i processen. Det tror jeg faktisk mere eller mindre var det for mig, og for en gang skyld for dem, der kender mig, så kan jeg se, at jeg har holdt mig inden for tidsgrænsen, og det er selvfølgelig også noget af achievement. Jeg vil bare slutte af med at sige mange tak for jeres deltagelse, og jeg håber, at vi kommer til at ses igen om ikke så længe. Tak for i dag.